Hej, jeg er mig igen. Jeg vil vise jer et korttræk i dag. Og vi starter her. Vi starter med at skrive en forudsigelse. Ja. Så tager vi her. Og trækker den sammen her. Så lægger vi den der. Og så tager vi vores kort. Her. Ja. Den tager vi så også lænder. Og så blander vi lige en gang til. Ja. Så tager vi så også på kortnummeret der. Ja. Så siger vi, at du tager det her for eksempel. Jep. Så kan du se på det. Så siger vi, at du tager den ind der. Og så blander jeg igen. Og så blander vi igen. Der. Så prøver vi kortnummeret her, og så prøver så at finde dit kort, selvfølgelig. Forhåbentlig er det en af de her tre. Vi sætter den nu. Sådan her. En af de her tre. Sådan der. Så peger du en ud. Den der, siger vi. Den ned. Peger du en til, den der, for eksempel. Lægger vi den ned der. Og så kommer du tilbage her. Som er. Der er to passer et kort. Det er det, ja. Så lægger vi den ned her. Og på min forudsigelse står der spar 2. Det var det, jeg vil vise jer i dag. Håber I kunne lide det. Og I må gerne skrive kommentarer til nu. Hej.